Goddag, mit navn det er Mikkel Villingshøj. Vi er her på smukke forbrændingen i Albertslund, hvor vi i dag har produktionsøver med Suspekt, som jeg skal spille med hen over sommeren. Jeg spiller også med Klam Fyr og med en masse andre dejlige mennesker rundt omkring, freelance-stilen. Og jeg skal snakke lidt om mit setup. Det her det er sådan faktisk det, jeg bruger med alle, jeg spiller. Så det her er mit standard setup. Det er stort. Og det er fedt. Og vi kan jo starte fra en ende af. Her der har vi percussion-afdelingen. Det er en LP woodblock, som er lavet af plastik. Og en tamburin. Jeg bruger dem til nogle... I her med Suspekt, der er nogle beats, der har sådan en woodblock-agtig lyd i stedet for snare. Og der er nogle beats, der har hi-hat. Slår røv, tamburin i stedet for hi-hat, så det prøver jeg at mixe ind, og så det bliver sådan lidt mere autentisk i forhold til, hvad der er i tracket. Hernede der har vi en 10x5 Peace lille tromme, som er super funky og helt stramt spændt op. Resten af trommerne her, lige bortset fra den her lille tromme, resten af trommerne, tammerne, store tromme, det er Gretsch US Custom. 10x6, 12x7, 14x12 og 20x18. Og snæren her, main snare, det er en Pearl Masters 14x5,5, tror jeg. Eller 5, det kan jeg faktisk ikke helt huske. Så er jeg jo den stolte endorser af Anatolian Begner. Og som I kan se, så er der jo en del her. Første herovre til min venstre er et 17-tommer Ultimate Crash. Her har vi et 16-tommer Ultimate Crash, en 13-tommer hi-hat, jeg kan bedst lige små hi-hat. De to splashes her er faktisk fra Baris-serien, en 8'er og en 10'er. Og det lyder super, super papirstyndt og dejligt, ligesom jeg godt kan lide et splash. Det er ikke så klokkeagtigt. Her der har jeg så en 8-tommer Ultimate, som er sådan en lidt anden sound end de her to. Og her har vi... trommesættet Stolthed. Det er en lille stack, som Gunnar fra Drum Squad og jeg lavede nede hos Gunnar. Som er en, jeg tror nok, det er en 12,5 bell oven på et 14-tommer Baris. Og vi eksperimenterede også frem til den, og jeg havde faktisk ikke helt troet, at den ville lyde så fed, som den gør. Jeg kan lige give en lille demonstration. Super tør, trashy lyd. Og overraskende for mig, fordi det er en bell, der ligger ovenpå, som er så tykt et bækken. Hvor jeg egentlig ville tro, at det skulle være et tyndere bækken, for at gøre det trashy. Men der kan man se. Så har vi et 22-tommer Ultimate Ride. En 18-tommer Ultimate Crash. 18-tommer Ultimate China. Og her, trommesættets anden stolthed, en 12-tommer hi-hat, som er lavet af to bells. Som igen er noget, Gunnar og jeg har rodet lidt med nede på Gunnars lager. Og igen, super overraskende, af to så tykke bækkener, som faktisk lyder sådan her. For sig selv kan blive til så crisp en hi-hat, når de ligesom bliver låst sammen. Og den tager så jo rigtig godt til, når man spiller hip-hop og... sådan lidt elektronisk baseret musik, så har den sådan lidt en elektronika-lyd. Så kan vi gå et lag længere ned, hvor jeg har min lille monitor-mixer her, hvor de to første kanaler her, det er stereo backtrack. Og de to næste er et stereo tromme og resten er band, mix, vokal, guitar, keys. Hvad har vi mere? Ikke så meget mere. Og så selvfølgelig Emil og Andreas, der rapper. Og her kører det famøse click track. Det er rart at have, så kan man spille stramt. Hardwaren er Gibraltar, lige bortset fra pedaler. Altså hi-hat stativ og stortrumpedaler, som er DV5000, gode gamle, trustworthy pedaler. Det fungerer sindssygt godt. Og det hele det sidder på et rack, som altså det er enormt en handy at have, når man har så forholdsvis stort et trommesæt, som jeg har.
For ellers så ville der være en skov stativ, og det ville veje alt for meget at gå og slæve rundt på. Lige nævne er også, at vi har op på alle bækkene, de er monteret med Sympat bækkenskum, som bunker super fedt. Bækkenet ånder lidt mere, og det er faktisk rigtig godt. Og så ser det ikke desto mindre hedder det, rigtig godt ud også. Så det er mit setter. Det er sådan, jeg ruller med drengene hen over sommeren, både med Klam Fyr og Suspekt. Jeg håber, I kommer ud og ser nogle shows, og tak fordi jeg måtte komme ind i jeres stue og fortælle lidt om hvad jeg bruger, når jeg spiller. Tak skal I have.